bacon på. Noget melorm. Da jeg gik i gang der, tænkte jeg egentlig bare, at jeg skulle have det så sjovt og så ulækkert som muligt. Jeg hedder Rasmus, og i dag der skal jeg ud og besøge en chokoladefabrik. Ej, nu glemte jeg det hele. I dag der skal jeg ud og besøge en chokoladefabrik og lave min helt egen chokoladeplade. Men hvad er din yndlingschokoladeplade? Ej, okay. Jeg har elsket chokolade stort set siden jeg var 3 år gammel. Nogle gange efter skole, så tager jeg jo forbi Rema for lige at købe lidt chokolade til, når man skal til at gå hjem. Mine forældre ved det ikke helt. Det har jeg i hvert fald ikke lige sagt til dem. Hej. Goddag. Morten. Rasmus. Nå, du er kommet på besøg i dag. Ja. Det fedeste, det vil nok være at lave min egen chokoladeplade, og så smage den efter. Det er den her vej. Det her, vi laver p-tærter. Det er den der skummasse, ikke? Ligesom fransk nougat. Og den lægger vi så ned fra bunden, og så bliver det sådan et tæppe. Og så lægger vi nødder på derefter, ikke? Og så skærer vi den, og så til sidst overtrækker vi den. Der så de meget kunstige ud, før der kom chokolade på, så der tænkte jeg lidt, spiser folk det eller sådan? Det lignede meget flamingo eller sådan noget. Nu er det blevet kølet af. Så har vi stadigvæk skummen, eller hvad her, det er en fransk nougat, og nødderne, og så chokoladen, som det ligger i. Nu går de så over til vores robot, som skal til at pakke den. Den her maskine der, den tager ligesom p-tærterne og putter dem ned i æskerne, og det ser meget sjovt ud. Så nu er de pakket ind i en kasse, og så er det sådan en, du lige snupper om fredagen, hvis du elsker p-tærter. Ja, gør du det? Jeg kan godt lide den. Kan du godt lide den? Ja. Ja, okay. Så er du bare med. De her gule kasser, hvad tror du det er? Det ved jeg ikke. Det er affald. Det er noget, der er blevet lidt forkert i det eller lignende. Det er grisenes fredagsslik. Jeg havde ikke lige regnet med, at dyr kunne spise, eller havde sundt ved at spise noget p-tærter og fransk nougat. Men det var ret sjovt at få at vide. Det man gør, det er, at man opløser lige vand, og så hælder man ud over grisenes mad. Så bliver de helt vilde, så spiser de enormt meget. Du skal prøve at støbe din egen chokoladeplade. Ja. Og finde noget dejligt pynt at komme på. Men inden du går i gang, kan du lige få at vide, hvad der er for nogle ting, der er i chokoladen. Den består af kakaosmør og kakaopulver. Så er der også noget sukker i og noget lecitin, for at få det hele til at hænge sammen, så det ikke skiller ad. Der er noget smag i, oftest vanilje. Og hvis vi snakker om mælkechokolade, så er der mælkepulver i også. Så skal du støbe din egen plade. Prøv du at hælde chokoladen op på her. Så skal du finde ud af, hvad for noget pynt du gerne vil have på. Da jeg gik i gang der, tænkte jeg egentlig bare, at jeg skulle have det så sjovt og så ulækkert som muligt. Der skal være bacon på. Noget melorms halløj. Jeg har alligevel aldrig prøvet at smage ostechokolade. Ej, det har jeg faktisk heller ikke. Det tænker jeg bare de 4. Ja, spændende. Så kan du tage den, og så skal vi have den kølt ned ind i kølebanen. Man kan se den derinde. Nej. Ej, hvor ser det godt ud. Skal jeg vente den ud for dig? Ja, det må du gerne. Det er et store øjeblik, at den slipper. Ej, det er flot. De ser da gode ud. Det gjorde det. Da jeg smagte det der med ristet løg, bacon og melorm, så smagte det egentlig meget mærkeligt, fordi det smagte af chokolade med en masse hårde, crispy ting. Det var faktisk ikke så slemt, som jeg troede. Det smagte ikke lækkert, men det var heller ikke decideret brækulækkert. Det fedeste i dag, det var nok at lave min egen plade chokolade. Og så smage den efter.